Hej Jeppe. Godmorgen, Jeppe. Hvorfor har du popcorn med, Jeppe? Det er da fordi, vi skal til film, de er nok i nok. Ej, hvor ærgerligt. Den har jeg jo set. Vi ved jo engang, hvad for nogle film, vi skal se endnu. Jamen, der er jo kun lavet én film, og den har jeg set. Der er da ikke kun lavet én film. Vel, Trokker? Ja, Jeppesen. Det kommer så selv an på så meget, jo. Det gør det da ikke. Hvis der er lavet mere end én, så hedder de i hvert fald alle sammen det samme. Og hvad skulle det så hedde, måske? De hedder alle sammen. Alt er desværre udsolgt, og vi må hellere gå hjem igen. Og hvad skulle det handle om, så? Det handler om, når ens mor hun tager ind i biografen med alle ens brødre og søstre, og så siger hun, desværre, alt er udsolgt i dag, og vi er nødt til at gå hjem igen. Højs mand. Det er kun fordi, din mor er så ludfattig, og hun slet ikke har råd til at tage med i biografen. Men hvis der havde været en film, der hed sådan, så havde jeg godt op været kælende. For at sænke dosen, dog. Ja. Så længe vi er enige om, at Osman har taget fejl igen. Ja, ja. Og I kan godt glemme det begge to. I får ikke nogen af mine popcorn. Hej, Jeppe. I får ikke nogen, I gør ikke. Der kommer en stor og siger, bra, spis her. Nej, det må du ikke. Ja, ja. Bra, nej. Du kan ikke skimme den anden. Nej, det må jeg nok sige også, mand. Det var altså virkelig, virkelig flot. Nilla. Ja? Det er jo dag med det bedste skyggespil, jeg nogensinde har set i mit lange smertefulde liv. Okay. Hvad med dig, Jeppe? Jeppe! Marcipans er det. Hvad synes du om Osmans film? Det ved jeg ikke. Jeg sov. Synes du ikke selv, det er lidt strengt, Jeppe? Nej. Eller hvad mener du? Ja, når Osman viser film, og så sover du bare. Det var jo ikke engang en film. Det var bare sådan et skyggespil. Det er jo helt gratis at lave. Jeg hader ting, der er gratis. Jeg kan kun lide ting, der er helt vildt dyre. Synes jeg altså, at du er lidt fjollet, Jeppe? Altså, det er helt fint, Pernille, fordi jeg har slog faktisk min pegefinger i går, så hver gang jeg skulle lave noget med pegefinger, så blev det ikke helt så godt, så jeg kan godt forstå, Jeppe, synes det, faktisk. Nu er det altså min tur. Jeg har taget plæneklippemonsteret med. Og jeg tror, vi tager Trucker først. Hvad? Har du noget med, vi kan se Trucker? Yes, yes, Mr. Senior. Nu skal du bare se. Det her, det er en god, gammeldags sort-hvid-film. Hvad er der, Jeppe? Sort, hvid, gammel. Det er bare tre ord, der bare slet ikke fungerer sammen med film. Nå, jeg synes, sort-hvid film kan være nogle af verdens bedste film. Hallo? Drømmer jeg stadigvæk, eller hvad? Hvad? Sort-hvid film er latterlige. Slut, prut, finale. Skal jeg fortælle jer, hvorfor de er latterlige, hva? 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 Skal det, hva? Hva? Ja, hvorfor er de latterlige? Fordi de mangler farve. Ach, Jeppe. Du skal ikke blive sur på mig. Du kan da blive sur på Osman eller Trokker. Jeg er den eneste, der prøver at gøre noget godt herinde. Hvis det stod til jer, så kunne vi lige så godt sidde og stikke nåle ind i øjnene på os selv. Nej da. Jo, det kan da være lige så godt for øjnene, som at se sort-hvid film. Altså Jeppe, nu nej! Synes jeg... Nu gør vi det for en gang skyld, som jeg siger. Du er også lige glad, er du ikke også, Trokker? Jo, jeg tager bare helt roligt. Sæt så min film på! Og han er nu så skæg. Han bliver sin Pepsi, når han sådan rigtig hisser sig op. Okay, hvad er det så for en film, du har med, Jeppe? Ja, det var bedre, Pernille. Kan I bare se. Skal I lige være stille alle sammen? Det her, det er plæneklippermonsteret. Det er en rigtig god og lærerig film om, hvor galt det kan gå, hvis man kommer galt af sted med en plæneklipper. Rigtig galt endda. Jeg synes, det lyder lidt som en gyserfilm. Det er det også.
Den er super uhyggelig, og der er også noget med, at der måske er en græsslåmaskine med. Jamen Jeppe, du kan jo ikke tåle at se det. Du bliver jo så bange. Ja, det er rigtigt. Men jeg trokker. Sidst vi så en uhyggelig film, så skulle jeg følge ham på toilettet 7 uger i træk. Og det var ikke engang særlig uhyggeligt. Det var jo faktisk bare postmand Per, vi så. Ja, men det var også det afsnit, hvor postmand Pers lille kat Emil bliver væk. Det har du nok ikke lige tænkt på, var også mand. Jeg er faktisk den i verden, der er allerbedst til at se gyserfilm. Sæt den så på. Ej, Jeppe, ved du sæt hvad? Du... på. Jamen, Jeppe, du sæt kan den jo... på. Du kan jo... Du kan jo ikke tåle... Jeppe, er du er du sikker på det? Sæt den så på! Okay, så er du sikker på, at du kan tåle at se den. Mm. Yeah! Så, nu skal det græs slås. Pernille, jeg tror ikke så godt, at Jeppe kan lide at se filmen. Måske vi skulle stoppe den. Nej, også, men jeg tror bare, vi ser filmen færdig. Det kan Jeppe jo sagtens tåle. Se, kom, der sidder du inde. Ja, det tror jeg skidt, du har det også, mand. Jeg tror jeg. Jeppe, mand! Jeppe. Jeppe, du kunne sagtens komme ud, ved du. Der er overhovedet ikke nogen plæneklippemonster herude. Du lyver. Nej, jeg lyver ikke. Der er slet ikke nogen plæneklipper eller noget som helst derude. Er der nogen hækkesaks? Overhovedet ikke. Hvad med en rive? Nej, Jeppesen. Der er kun mig også, mand. Ja. Kom nu bare. Kom nu bare ud, Jeppe. Kom. Det var godt, Peppe. Kom. Det skal nok gå. Kom nu bare. Hvordan? For da, Jeppe, det kunne være, du skulle lade være med at se alle de uhyggelige film. Jeg tror altså ikke, det er så godt for dig. Nå. Du troede nok, at jeg var bange. Ja. Men det var jeg jo slet ikke. Det var kun fordi, at der var noget, jeg havde glemt inde i skuret. Som hvor jeg havde tabt nogle penge, jeg var nede og lede efter. Så du var slet ikke bange? Hvis du troede, jeg var bange, så man skulle da nærmest være en stor idiot, hvis det var, man troede, jeg var bange. Nå, men det troede jeg faktisk, at du var. Det skulle være helt ærlig. Faktisk, at du var, Jeppe. Den som du også var. Hvad er der galt, Jeppe? Jeppe, hvad er der galt? Det er godt nok underligt, hva'? Det må vi sige. Altså, han er dejlig, ligesom jeg synes, han altid er dejlig, ikke? Han er virkelig dejlig også, mand. Ja. Men han er sgu en skør ski, jo. Han er godt nok dejlig, så er han altså faktisk. Har I haft et godt frikvarter? Jo, på lille pige, det vil jeg vil kalde ganske udmærket frikvarter, faktisk. Jeg tror faktisk ikke, at Jeppe havde så godt et frikvarter, egentlig. Hvorfor ikke det, Jeppe? Jeg har haft et fint frikvarter. Der har ikke været noget der. Vi kan bare slappe af alle sammen. Ah, jeg synes, du så lidt bleg ud, Jeppe. Det er da bare fordi, at jeg ikke har fået så meget sol. Skal vi komme i gang med den time, eller hvad? Ja, men det synes jeg da, vi skal. Hjælp mig!
Du bliver nødt til at hjælpe mig. Jeg bliver forfulgt af... Nej. Skolepsykolog, er du okay? Jeppe. Hjælp mig, Jeppe. Jepson! Jeppe! Jepson! Jeppe, er du derinde? Hej, Jeppesen! Er du der, Jeppe? I skal ikke gå væk mere. Lad mig være i fred. Jeg er simpelthen så bange. Alt er uhyggeligt. Det er ikke noget, der er uhyggeligt, Jeppe. Det er bare noget, der foregår inde i dit hoved. Det kan du sagtens sige. Jeg ved godt, hvad jeg har set. Det var altså rigtig uhyggeligt. Jamen, Jeppe, drenge. Du har jo bare en af de her sådan, livlige fantasier. Det skal du ikke være bange for. Kom nu herud og hør en gang, du. Kom herud, Jeppe. Skal du bare høre. Er du klar, Hosmann? Yes. 3, 4. Bange mere. Nu skal vi fortælle, hvad der virkelig sker. Nå, Jeppe Dæmmer. Nu skal jeg dele du må lige fortælle, hvordan det hele ligger sammen der. Det der med planklipperne, ikke også? Jamen, det var da bare pedalen, der glemte at trykke på bremsen, du. Og Jepsen, dengang det blev mørkt ind i klasselokalet, jamen det var da bare os, mand. Han meldte simpelthen over skraldespanden, og så slukkede han lige på kontakten der. Lille Jeppe, du skal ikke være bange mere. Det der med ham, den mærkelige mand, der kom der på skrækken, der gør. Det var da bare formlingslæren. Han løs lige sammen med skikklod, så kommer han til at se herrens ø. Og det der med skolepsykologen, jamen hun havde da bare et bitte ketchup-uheld, og hun fik lige sprøjtet ketchup lige rækket op i hovedet, dog. Lille Jeppe, du skal ikke være bange mere. Nu skal vi fortælle, hvad der virkelig sker. Se også, mand. Nu er det, der har løst dig. Yep. Var det bare det, der var? Så er sandt, som det er sunget, du. Der er slet ikke noget at være bange for, Jeppe. Niks. Er I helt sikre? 100 eller 8 eller hvor mange, eller så sikre man overhovedet kan være, er vi. Jamen det. Jamen det vidste jeg da også bare godt. Haha. Det var bare noget, I lød som om det der med, at jeg var bange. Jeg var slet ikke bange rigtigt, det var bare for at nage jer. Ja, Jepsen. Jamen så siger vi det der. Det snød jeg bare. Det var bare jer, der meget mere var nogle bangebukser, det var. I er bare rigtig nemme at skræmme jer. Ja. Bæh! Så bliver I bare helt vildt bange, ikke? Så bliver I bare helt vildt bange. Jeg kan bare se jeres ansigter, at I bliver rigtig bange, når jeg siger bæh! Fors væk! Åh, prøv at se, hvor bange I bliver. Bæh! Bangebukser, bangebukser.